Jamen hej. Jeg har sagt ja til at være med i Tivoli, fordi at Tivoli er jo Tivoli. Og som lille barn har jeg elsket at komme i Tivoli. Altså, min far han kommer fra Hillerød af. Jeg er jo født i Randers. Så når man så ligesom kom til staden, så skulle man jo herind. Og så, det er det ene. Lisbeth Dahl ligger på min telefonsvar og spørger, vil du være med? Og det er sådan lagt sammen, så tænker jeg bare, ja tak. Så derfor havde jeg faktisk ikke så mange skrubler over det. Det ville jeg gerne. Og jeg tror med min rygsæk og hele mit bagkatalog fra at være popdisco-filstjerne her i 90'erne og lavet, jeg tror jeg har talt sammen, 18 revyer har jeg efterhånden kommet op på. Og det er lige fra Ganløse Revyen til Jæring Revyen til Svendborg til Sønderborg og til Nykøbing Falster. Altså, så jeg har løbet nogle revyer hjem efterhånden og har nogle kilometer i benene. Så jeg tror på, både med disco fil og alt muligt sjovt, så kan jeg komme noget her i Tivoli og ind i glassalen, som er lidt spøjs og lidt... der kommer nok en god sang, og der kommer sådan noget randosiansk, ikke? Jamen det tror jeg, det kan jeg mærke, jeg allerede godt håber, at folk vil tage imod.